Hej YouTube, og velkommen til en video her. Hernede er jeg på værkstedet, og her går vi lave forskellige ting. Men videoen skal handle om noget andet. Jeg har et digt her i ærmet her, som mange af dem kender godt. Det her digt, gør I nok det her digt, som nogen vil mene, at det er et godt digt. Nogen vil mene, det er et farligt digt. Men nogen kan også mene, at det er forskellige digt. Nogle gange kan det sidde her og sidde og tænke over de tingene, som det gør. Her kommer digtet. Livet. Livet er godt og ondt, sagt. Jeg får tvivlet hver dag. Jeg møder sådan en pige. En pige, der er generet hver dag. Tænker for meget på hende og mærker hendes kærlighed. Man kan mærke hendes følelser, man kan mærke hendes signaler. Man kan mærke nogle forskellige ting. Nogle gange kan du se det. Nogle gange kan du høre det. Mange gange kan du sagt det før. Nogle gange kan du høre det hver dag, ligesom en leg. Eller bare rejse et sted. Gennem mod, gennem styrke, gennem sted. Gennem tiden tager det sted. Gør det nok, du har set det før. Har du sagt det? Har du sagt det mange gange? Hvad er det for nogle ting, der skete? Hvad er det for et spørgsmål, jeg vil stille jer? Om det er et godt spørgsmål, eller et skidt spørgsmål, det ved jeg ikke selv. Så husk at like på videoen, og subscribe kanalen, hvis du har lyst til det her. Så vi ses. Hej.